Velkommen tilbage i mosen. Jeg har savnet jer. Det er dejligt at mærke jer igen. Og til jer, jeg ikke har mærket før, så velkommen også til jer. Det er godt, at I er kommet. Der er visse ting, det er bedre at få at vide herude. Herude, hvor man ikke kan høre skrig.